Hvad så der? Det er Rotten her, og i dag tænker jeg, at vi skal tage en ny bil, fordi sidste gang jeg skulle tage en bil, gik det lidt i vasken. Men ja, fordi der var der ikke noget lyd på. Men nu prøver vi i dag, og det er med vilje, der ikke er webcam på. Og jeg tænker simpelthen, at vi starter med at opgradere den. Okay. Næsten samme bil, bare lidt syre. Okay. Vi starter med de ting, der gør noget ved bilen. Gør den så sådan syg. Okay, prøv at okay, hvad med vi finder et livery og sådan noget der. Og nogle farver. Det er en af de her to. Jeg tror det er bedst lige den her. Okay. Så jeg tager. Ikke en skid. Skirts. Det er grimt, det der. Jeg tænker ikke lidt, at det til at starte med er skræmt. Men hvis vi tager spoiler, og det skal ikke være en eller anden helt vildt overdrevet en. Så bare sådan en lille carbon. Hvorfor er alting så dyrt til den her bil? Det skal være sådan... Ikke et eller andet helt vildt overdrevet, bare sådan... Sådan en der. Nej, der var et eller andet. Ja, det er fint, det der. Okay. Så tager vi den. Bumpers. Front bumpers. Så det gør det, at den ser mere hardcore. Gør det faktisk. Sådan der. Rear bumpers. Hvad gør det? Jeg faktisk bedre lige den der. Okay. Engine tunes. Det skal vi ikke have nu. Exhaust. Kan jeg faktisk godt lide dem her. Fenders. Tak, fender. Forvirrende. Nå. Hvad? Skal vi have en fender? Sådan der. Det er sgu den her, jeg bedst kan lide. Nej, for satan. Okay. Engine, exhaust, explosive, fenders, hood. Hood accessories. Hvad fanden gør det? Hood catches. Det er vel fint nok, hvis der er det der. Kommer vi til selve hoodet? Eller motorhjelmen. Eller hvad man vil kalde den. Den her kan jeg godt lide. Den der. Dash.
faktisk, det er ret grimt, alt det her. Men det her, det er nok det fedeste. Åh, oh, der er også... Åh... Oh. Okay, selvfølgelig skal vi have et race display. Men det er bare, hvad for et vi skal have. Jeg tænker, vi tager den der. Doors. Hvad har vi taget her? Der har vi taget carbon. Der tager vi så også dem her. Og seats. Dem der steering wheel. Den her er faktisk meget simpel. Sådan der. Light color. Vi skal have en orange. Tænker jeg sådan der. Og vi kører dem lige alle sammen igennem, sådan så der, der ikke er stjerner ved nogen af dem. Det kan vi ikke have. Lej... Okay, hvor mange penge har vi? Hvad for en plade ser god ud? Yellow and black... Respray roof... Havik... Spoiler, transmission, turbo, wheels, windows... Så på en måde ser det fedt ud. Men så kan man heller ikke rigtig kigge ind og se alt det, jeg bruger penge på, men vi tager det. Og så respray trim color. Fuck. Så det vi har herinde, det skal bare være orange. Så som sidder. Yes. Så skal vi have nogle hjul. Så skal det være high-end stock rims, og vi skal have nogle hånd. Hvad med nogle sport? Jeg tænker, vi skal have nogle carbon. Så tuner, er der nogle? Nej, det er under high-end, så. Stock rims. Tag dem her. Yes. Og så skal vi videre til wheel color. Og det ser faktisk fedt ud som der med orange. Tag det tegn. Selvfølgelig skal vi have det der på. Og vi skal tage et sheetness. Bulletproof task. Tag smoke. Det. Vi skal ikke lige have tøj smuk på, det synes jeg ikke er så pænt. Okay, turbo. Jamen, nu tænker jeg lige, vi får lavet. Er der ikke suspension på den her? Nej. Lys. Headlights. Vi skal finde ud af det her. Jeg kan heller ikke så godt lide lys under bilen, faktisk. Det er lidt mærkeligt. Engine. Så skal den være det her, fordi det gør også, at min top speed bliver bedre. Så den tager vi. Og nu har vi simpelthen ikke råd til mere. Det tror jeg faktisk også, det er okay. Nu vil jeg lige prøve at tage den ud og se, hvordan den kører. Thank you.
faktisk fart i den her. 127 eller... Men, jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I så med på den her video, og vi ses. Hej.